fra jeg var omkring jeres alder, måske lidt yngre. Ja. Hvad fik dig til at blive vegetar? Allerede som barn, så tror jeg havde de her overvejelser om, at som barn, der var noget om, at det var sundt for dyrene. Og sidenhen, så er der blevet sådan nogle etiske overvejelser om dyrevelfærd, som stadigvæk støtter mig i, at jeg ikke synes, at det er nødvendigt altså at spise kød, så længe at dyrene bliver produceret under så urimeligt dårlige vilkår. Ja. Hvad gør du for at få de proteiner, du mangler fra kødet? Jeg tænker ikke så meget over det. Jeg synes selv ikke, at det er noget problem i hverdagen. Jeg prøver selvfølgelig at spise så meget varieret, som jeg kan. Og det er også nok derfor, at jeg spiser fisk. Jeg spiser rigtig meget fisk, faktisk. Og det har jeg ikke altid gjort. Der var en periode, hvor jeg næsten kun spiste grøntsager. Og der blev jeg godt nok klar over, at jeg burde spise mere varieret. Og noget, som jeg også har begyndt på nu her, men det er på mine gamle dage, det har jeg spist æg. Det har jeg heller ikke gjort, men det synes jeg er forsvarligt, så længe at man køber æg, der er produceret af fritgående høn. Jeg på lidt før, om det har noget med dyrevelfærd at gøre. Det er langt hen ad vejen begrundet i dyrevelfærd, fordi jeg ikke synes, at vi kan være bekendt at producere vores fødevarer under de vilkår, som dyrene har. Hvis et dyr har haft så et liv, så synes jeg ikke, at jeg kan støtte det. Nej.